Hej, mit navn er Dennis Poulsen fra DK Way. Der er ofte folk, der stiller os det spørgsmål omkring, hvordan vi stiller vores lokfugle op. Hvilke formationer bruger vi, når vi er på jagt? I dag har vi haft en dejlig jagt her på en vintersædemark her i januar måned, og vi har skudt blandet gæs, blandet grågæs og kanadiske gæs. Vi har fået 25 gæs i dag, så det har været en rigtig, rigtig god jagt på trækkende gæs. Og vi startede ud med, som vi altid gør, med vores bananopstilling. Bananopstilling, det er vores klassiske opstilling, som vi bruger som regel, og ofte under jagten, afhængig af forholdene, der laver vi lidt om på vores opstillinger. Måske går vi over i en J-formation, som vi også kalder for fiskekrog. Men i dag, der har vi bibeholdt denne her bananopstilling, og I kan høre gæstene i baggrunden, de trækker stadigvæk. Og vi har fået gæstene til at slå på vores lokfugle adskillige gange og skudt de her 25 gæs. Men nu synes jeg, I skal prøve at se, hvordan vores opstilling, bananopstilling, ser ud fra fuglenes synspunkt, altså fra gåseperspektiv. Prøv at se med her. Vi har typisk en landingsbane inde i midten, og så har vi ligesom en banan spidser i hver side. Så der er ligesom en zone inde foran, vi ligesom fører gæsen ind i. Og inde på midten af den her banan, der er ikke så tykt af lokkefugle, så der er mulighed for gæsen at lande der. Men prøv at lægge mærke til, hvordan det ser ud. Thank you.